gå ud igen. Jeg prøver lige at gå ud, så kommer jeg lige om lidt. Hej, skat. Hvad laver du? Hvad? Ser du YouTube? Hvor hyggeligt, skat. Hvad har I spist? Ej, blå tyggegummi. Åh, tyggegummi. Ej, må jeg lige se jeres tunger? Prøv at se mine fingre. Ej, de farver meget. Må jeg se jeres tænder? Ej. Jeg kan lide. Hej. Hej, skat. Er du så smuk? Er du så smuk, skat? Ja, du er. Så er vi lige i Netto, fordi at min mor hun manglede lige noget groft salt og bagepapir, så jeg har lige købt det her. Så jeg også købt nogle franske vafler til min mor. Og så har jeg købt de her til pigerne, der er tre i, så det skal de nok synes er lækkert. Nej, tak. Ja, som sagt har jeg købt de her. Ja, tak. Hvad vil du have, ananas? Så har jeg som sagt købt til pigerne, og så har jeg købt noget dumle og sådan noget her til Holly. Bare til vi, når vi kommer hjem igen. Og så vil jeg lige finde en anden lille ting til Holly. Holly, hun elsker de her juice. Jeg kigger lige på datoen. Og de kan holde sig helt til maj. Så tror jeg, jeg tager den her. Og så tror jeg faktisk også, at jeg tager en rød. Og så den her. Nej, sådan den her. Så har hun alle smagene. Nej, den er helt fedt. Sådan er den her. Den er bedre. Og så tager jeg også sidst og fik Holly dem her. Men jeg tror, jeg tager sådan en, så kan hun få en ekstra, en ekstra hest. Så det tror jeg. Og der er 5 krystal specielle ting i, så den får Holly. Hej! Hej, så skal vi stå hovedet på gangstativet. Nå. Se, mor, jeg har købt franske vafler til dig. Åh, hvor er du sød, det elsker jeg. Fordi, vil du tage dem? Ej, ja, selvfølgelig. Og så sandt, og det her, det er til pigerne. Nå, hvor er du sød, Nadia. Og så køber jeg lige nogle franske vafler til dig. Ej, hvor er det sød. For det elsker du. Tak. Og se, hvad jeg har købt til jer, piger. Åh, det var sødt, Kissy, tak. Der er 3 i. Der er så fire. Åh, jeg håber, I kan lide det. Tak. Du må gerne få mine bønne. Har I været ude og finde Mariehals med mamma? Har I fundet nogen? Nå? Vel ikke. Okay, men der er rigtig mange. Jeg så jo 10. Jeg har set 10, da jeg var ude i haven. En gang så var det, at mig og Sofia, da det var sommer, eller sådan noget, det var varmt i hvert fald, så var den, vi har fundet over 20 Mariehals, og vi havde puttet dem i glas. Er det rigtigt? Ja. Det er altså ret vildt. 2! Har du fundet 2? Jeg har fundet 150. Åh ja, det var mange Mariehals, hva'? Hvad? Hun har fundet 170. Ja. Holly? Ej, det kan man altså ikke. Nej. Jo. Ja, det er rigtigt. Nå, men så er det, jeg var derhjemme. Så jeg var derhjemme, så var jeg ude at lege i haven med mit klippe ud. Så tænkte jeg, når vi går afsted, og så så bare 20 millioner i bussen. Er det rigtigt? Så der stod til at dø. Ja, det er rigtigt. Ej, har det samlet deres dæk helt bussen? Har I en gave til dig, Rene? Åh, jeg glæder dig. Jeg vil sige, at det tager mig. Der sidder morfar derinde med barnet. Ej! Se lige, hvor lækkert det er. Jeg synes ellers, at pigerne løb herind. Holly, Sofia, Amalie! Vi er gået herind igen. Ej, se, der er ikke nogen over i det her. Ej, jeg var så forskrækket. Okay, vi gør det igen. Okay, ja, og den er gang, så vi holder derovre. Mor, de der skabe kan ikke vælte, vel? Nej.
Nej, de er svømmet fast ind i væggen. Åh, det var godt, fordi jeg er lidt bange, når de sidder inde i dem. Nej, det kan vi ikke. Okay, jeg kunne have. Ej, nu er lyset slukket. Nå, kom her. Jeg bliver så bange. Åh, Sofia. Jeg fik virkelig sjovt, Sofia. Hvad er det, der ligger der? Ej, det er en ispind. Den tager jeg da lige. Har en af børnene smidt det? Er det cute? Er det cute? Er det cute? Er det cute? Åh, hvor er du fin. Og du er også cute. Åh, så cute, cute, cute. Malle, kom over til din store søsters kat. Nå, jeg elsker dig. Hvor har du været? Jeg kunne slet ikke finde dig. Har du været inde på værelset? Ja. Hvorhen? I sengen. Ej, jeg har lige stået og filmet sengen derinde. Har du ligget i sengen, mens de har gemt sig? Men jeg kiggede ud fra ikke så meget, så sov jeg derovre i sofaen. Nå, så er det derfor, for jeg skulle sige, du har da ikke ligget inde i sengen, skat. Jeg troede lige. Så skal vi allerede til hjem. Det var bare en endagstur. Nej, det var virkelig, virkelig hyggeligt. Det var rigtig hyggeligt, og vejret var godt, og vi kom da også en tur til stranden. Og... ja, det var så hyggeligt. Og vi fandt en rav. Ja, du fandt en rav. Det synes jeg faktisk er virkelig sejt. Ja, det var rigtig. Vil I ikke sige tak, fordi I så med? Hej.